Hej, det er Bilbrok her, og i den her video vil jeg gerne forklare, hvordan man kan sætte MobilePay-donationer op til sin Twitch-stream. Så til at starte med åbner vi internetbrowseren. Det første vi skal have fat i, det er Nox Player, og det kan vi få inde på Big Nox hjemmeside. Det er det første link, og vær opmærksom på, at der kan være annoncer her fra Google af, som vi skal vide om. Og når vi er herinde, så downloader vi bare den sidste version. Den der vi skriver. Venter vi på, at det er færdigt. Nu har vi så hentet Nox. Og det næste vi skal, det skal vi bare have installeret. Vær sikker på, at den ligger der, hvor jeg gerne vil have det til at ligge. Og ellers så installerer jeg det. Så venter jeg bare på, at det er færdigt. Så kan vi bare klikke start. Nu har vi så egentlig installeret en Android emulator. Og tutorials noget, så kan vi også det. Det er godt. Og her kan vi egentlig installere alle Android apps igennem Google Play Store. Så de to apps vi skal have fat i, det er MobilePay, og så skal vi have fat i IFTTT. Og vi starter med at hente MobilePay. Her, der bliver den der, at du skal logge ind på konto, og der tager vi bare en Google konto. Det her med allergen kan godt drille lidt. Første gang jeg gjorde det, der kunne jeg gøre det et par gange, så det virker fint den her gang. Så kan vi ind her. Okay, så er vi ligesom i Google Play. Google Play. Og lige at finde IFTTT først. Ud til den gamle hente den. Jeg kan på det her lille ikon for at gå tilbage til hjem. Yes. Så tror jeg, vi fik IFTTT. Ja, så prøver vi lige MobilePay igen. Tror det var fordi, at MobilePay betingen lige skulle have lov opdateret og lukke færdig. Ved jeg. Ja, det var det. Okay. Så vil jeg have MobilePay ned også. Så MobilePay tror jeg de fleste de kender. Der logger man bare ind, som man plejer. Jeg har allerede en konto. Skriver min telefonnummer ind. Og skriver min kode. Kommer der en aktiveringskode. Får du på sms. Nu skal du CPR nummer ind. Så vil vi logge ind her. Så prøver vi at komme her. Gå tilbage. Så skal vi have sat IFTTT op. Herinde er det vigtigt, at man lige lytter lidt godt efter. Her vil jeg logge ind med Google. Du kan logge ind med hvad som helst, du har lyst til. Jeg logger ind med Google. Allow. Og det her, det kan også godt drille lidt. Jeg har ikke så gode erfaringer med det her orange noget, der dukker op. Det bliver bare ved med at reload. Så jeg logger ind her manuelt. Næste.
får vi igen en kode på telefonen. Kom der. Så skulle vi gerne være inde på IFTTT. Så kommer der noget tutorial her, det skal man lige igennem. Hvad? Her kom. Ja, det kommer her. Hvordan? Klikker vi på plusset heroppe. Vi laver en ny en. En ny applet. Så siger vi, at hvis dette, altså, og så går vi herop på Android. Android device. Skal have det her ikon. Så siger vi, at hvis vi får en notifikation fra en specifik app, og den app, den hedder Mobile Pay. Og her, det er det keyword, den trigger på. Og der skal vi lave to af dem her applets. En for dansk og en for engelsk. Så vi starter med den danske. Så hvis den modtager en notifikation fra Mobile Pay, som indeholder beskeden modtaget, så skal den gøre dette. Så søger vi efter noget, der hedder webhook. Den skal have det her ikon. Make web request. Og her, der skal vi så ind på hjemmesiden bilprodukt.dk. Har vi værktøjer. Så vælger vi Twitch Mobile Pay. Så authorize. Så kommer du ind. Hvis du er ny, så siger den velkommen for første gang. Gå ind om dine indstillinger. Og her, der ser du, at du har en key. Den her key, den må du ikke give væk til folk. Hvis de får den her key, så kan de egentlig komme bagom systemet og blive ved med at sende donationer, selvom de ikke har sat dig penge. Så du klikker bare kopier IFTTT-link, så får du det link, du helt automatisk sætter ind. Så sætter du den ind. Så sådan noget. Og vær opmærksom på, at der ikke er en mellemrum her. Det er meget vigtigt. Det er der ikke. Så hernede, hvor der står method, der skriver vi get eller post. Og content type, det er plain text. Create action. Kommer der preview. Finish. Så har vi lavet den danske. Så kommer der noget recommended for you. Så skal vi tilbage. Så kommer der den her update your settings. Så klikker du open settings. Og det er fordi vi skal give IFTTT tilladelse til, at de må kigge på dine notifikationer. Så den sætter vi et V-tegn i. Klikker okay. Så er vi færdig der. Så klikker på det her lille ikon her for at gå tilbage. Gå tilbage heroppe også. Så nu har vi lavet den danske. Så hvad laver en mere? Og det her, det er rent praktisk, fordi at nogen har deres telefon på engelsk, og nogen har den på dansk. Så hvis nogen har den på engelsk, så får de den endnu. Skriver Android. Fuldstændig det samme igen. En specifik app. Hvis det er Mobile Pay. Så Mobile Pay. Og så nu, så skal vi skrive received, fordi at det er, hvis de har sproget på engelsk. Create trigger. Og så går vi igen ind. Søger webhook. Make web request. Og det er samme link. Igen, lige op og tjekke, om der er et mellemrum her. Nu er der ikke. Ændre get til post. Content type. Text plain. Create action. Kommer der review. Finish. Recommends. Det er sgu lige meget. Gå tilbage. Så har vi dem her to. Vær sikker på, at de står som on hernede. Hvis ikke de gør det, så klik på dem. Så kan I klikke her for at slå dem fra til. Det er også her, I kan slå fra til, så hvis I fx ikke streamer mere, så kan I slå dem her fra, så kommer de ikke længere ind på, på streamen og bliver taget som donationer. Så er det her egentlig sat op, og så mangler vi bare, at hvis ikke I har logget ind med Streamlabs, fjerner jeg lige adgang. Så kommer I herind, så skal I klikke tillade adgang til Streamlabs. Så skal I logge ind med Twitch. Så kommer der automatisk op. Der kommer måske en, hvor I lige skal klikke authorize eller tillade, at vi må lave donationer eller alerts på jeres konto. Det siger selvfølgelig bare authorize til, og så kommer jeg herind, og så står der tilladt adgang. I kan selvfølgelig altid klikke fjern adgang eller slet kontoen, så ryger jeg alle jeres data væk herinde, også i henhold til EU GDPR-loven. For at se jeres profil fra Twitch, så kommer alle de informationer op her. Ellers skriv til os, hvis der er noget. Og så vil jeg lige vise inden på Streamlabs, hvordan det kommer op. Jeg vil lige på Streamlabs. Ja. Third. Launch. Test vinduet op her, hvad der kommer op. Og så vil jeg lige sende nogle penge.
Må se sådan her ud. Det virker. Og det er det for den her video.